Ja, vi har så om klimaforandringer. Problemstilling. Hvordan påvirker fossile brændsler klimaet? Olie, gas og kul har påvirket elektriciteten gennem flere år. Ved der sker afbrænding af fossile brændsler i industrien, som giver udledning af CO2. Hvordan påvirker drivhuseffekten og global opvarmning klimaet? Der bliver højere temperatur, og det påvirker vandstanden i verdenshavene. Så verdenshavene så begynder at stige, fordi at polerne begynder at smelte, og så isen bliver så dannet til vand og går ned i havet. Der kommer også til at forekomme en masse naturkatastrofer, såsom tørke, hedebølger og oversvømmelse. Okay, arbejdsspørgsmål. Hvad er CO2 og fossile brændstoffer? Hvad er drivhuseffekten, og hvilken betydning har den for jorden? Hvad er global opvarmning, og hvilke konsekvenser giver det? Hvad er sammenhængen mellem drivhuseffekten og global opvarmning? Hvad kan jeg gøre for at begrænse udledning af CO2? Hvad er CO2 og fossile brændstoffer? CO2 det er kuldioxid. CO2 er en slags luft, der gør, at det bliver varmere på jorden, fordi den holder på solens varme. Træerne, jorden og havene optager alle sammen CO2, det vil sige, at træerne bruger CO2 til at vokse, og bagefter laver de så ild, som vi kan leve af. Men hvis vi mennesker producerer for meget CO2, så kan det ikke nå at blive optaget, så det kan blive farligt, fordi så bliver det varmere på jorden. Det der nemlig sker er, at solens varme kommer ind i jorden, men hvis der er for meget CO2, så kan varmen ikke komme ud igen, og så bliver det altså varmere og varmere på jorden. Olie og kul og naturgas har det til fælles, at de gemmer på solenergi, der er millioner af år gammel. Vi kalder dem fossile brændstoffer. Vi bruger rigtig meget olie, kul og naturgas i et så hurtigt tempo, der slet ikke matcher den tid, det tog at svare dem op. De fossile brændstoffer er dannet af plankton, planter og dyr, som levede i havet og på jorden for over 50 millioner år siden. Der er så blevet udsat for meget højt tryk og omdannet til fossile brændstoffer. Cirka 80% af verdens energibehov dækkes af kul, olie og naturgas. Vi bruger det til alt lige fra produktion af elektricitet til forskellige former for brændstof og produktion af industriprodukter og kemikalier. Plastik er fx lavet af olie. Hvad er drivhuseffekten, og hvilken betydning har den for jorden? Drivhuseffekten foregår således, at når solens stråler rammer jorden, bliver strålernes energi til varme. Når vi udleder drivhusgasser, ryger de direkte op i atmosfæren, og varmen stråler ud fra jordens overflade og videre ud i atmosfæren. Her møder vi varmestrålerne drivhusgasser som CO2 og vanddamp, hvor vi lige nu cirka har 400 millioner drivhusgasser. Drivhusgasserne optager varmen og sender nogle af gasserne tilbage til kloden, hvor resten forsvinder ud i rummet. Dette kaldes drivhuseffekten, hvilket gør, at vi har et behageligt klima at leve i. Hvis der ingen drivhusgasser var, ville der ikke være noget at holde varmen på jorden inde. Det vil resultere i, at der kom istid på jorden. Det var der for ca. 250 millioner år siden. Hvis der derimod kommer for mange drivhusgasser i atmosfæren, ved at vi udleder for mange gasser, som f.eks. CO2, så kan varmen ikke slippe ud. Og det vil så resultere i, at der kommer for meget varme på jorden, og derfor skal vi have en passende mængde drivhusgasser, så der ikke slipper for meget varme ud, ligesom varmen heller ikke må være holdt inde på jorden. Okay. Hvad er global opvarmning, og hvilke konsekvenser giver det? Global opvarmning betyder, at jordens gennemsnitstemperatur stiger. Jordens gennemsnitstemperatur har altid været under forandring. Hvis man kigger på området Danmark, har vi lige været fra tropisk til polarklima på en periode over flere millioner år siden. På flere millioner år. Omkring år 1900 begyndte temperaturen igen at stige. Man ved ikke præcis, hvad skyldes global opvarmning. Der er mange ting, som spiller ind på jordens temperatur. Hvilke ting og hvor stor indvirkning de har på temperaturen, arbejder forskere over hele verden på at give et klart svar på. En ting, man dog er meget sikker på, har en effekt af drivhusgasserne. Og så for eksempel kan man se, her er der en model af drivhuseffekten, og det er så, at atmosfæren slipper kortbølgende stråler igennem, som opvarmer jorden, og en del af strålerne bliver reflekteret fra jorden og atmosfæren. Og jorden udsender også langbølget varmestråling, og varmestråling optages af drivhusgasserne, som så sender noget af varmen tilbage til jordoverfladen. Dette skaber drivhuseffekt. Og menneskeskabte drivhusgasser som CO2 fra fabrikker forstærker drivhuseffekten.
Og hvis der ikke var noget drivhuseffekt, ville gennemsnitstemperaturen på jorden være omkring 80, altså minus 80 grader. Nu er den i stedet cirka 15 grader. Hvad er sammenhængen mellem drivhuseffekten og global opvarmning? Man sammenligner drivhuseffekten med et drivhus. Det kan man også se på navnet. Et drivhus tiltrækker varme, hvor varmestrålerne derefter bliver absorberet, og strålerne ikke slipper ud igen, da et drivhus er lavet af plastik. Det samme sker på vores klode, da der er kommet for mange drivhusgasser, som også absorberer varme, så det ikke kan slippe ud. Sammenhængen mellem drivhuseffekten og global opvarmning er, at det er drivhuseffekten, der er skyld i global opvarmning. Og det kan man så se ved, at vores klode bliver varmet op, og det er så drivhuseffektens skyld. Hvad kan jeg gøre for at begrænse udledningen af CO2? Du kan cykle eller gå, når du skal nogle steder hen. Hvis det bliver dårligt vejr, så skal du tage bussen eller toget i stedet for at få dine forældre til at køre dig. Hver gang de starter bilen, så slipper det nemlig CO2 ud, og bussen og toget kører jo alligevel. Du kan også spare på energien ved at slukke for din computer, fjernsyn, lamper eller andre ting, der bruger strøm, når du ikke bruger det. Og så skal du ikke skrue så meget op for varmen på dit værelse. Det er også en super god idé at købe genbrugsprodukter. På den måde kan det være med til at passe på miljøet. Ja. Hvad kan jeg så gøre for at begrænse udledningen af CO2? Mennesker og dyr udslipper for meget CO2, metan og lattergas samt nogle andre drivhusgasser og fossile brændstoffer. Metan, CH4, udledes mest ved dyrkning af landbrug og husdyrhold. For eksempel køer. Køernes prutter, ånde og afføring indeholder metan, hvilket ikke er særlig godt for klimaet, da vi har mange køer i verden. Landbruget er en stor del af skyldet for udledning af metangas. Blandt andet udleder risdyrkning store mængder af metan. I de industrialiserede lande udgør metan 15% af drivhusgassernes virkning i atmosfæren. Metanen forbliver normalt i atmosfæren i 10-15 år. For eksempel kan mere effektive biler med mindre benzinforbrug, bedre isolering i bygninger, el- og hybridbiler, filtre i skorstenene osv. Alle de her løsninger, de kan være meget attraktive, fordi det sparer penge. Ja, og det var så vores fremlæggelse omkring klimaforandringer. Ja, vi håber du kan lide det. Eller I kan lide det.